Jeg forstår simpelthen ikke det her nye, de her nye kontroller her. Prøv lige at se det her Halo 5, som jeg spiller. Jeg lige pludselig op spillet, og så kunne jeg ikke komme videre. Og så gik det nu i hovedmenuen, og lige kan se her, hvad der sker, hver gang jeg prøver at lave et resume af det spil. Altså prøve at komme ind der, hvor jeg var. Jeg forstår det ikke. For det første har den lige opdateret med 8 GB eller sådan noget lort. Men I kan jo se her, hvad der sker, og hvad prøver jeg så? Så tænker jeg, jamen, det her Halo 5, det virker åbenbart ikke, så lad mig da prøve The Elder Scrolls, fordi det kan jeg spille. Og hvad sker der så? Så står der det her. Applikationsopdatering. Og der sker ikke en skid. Den vil ikke engang downloade det. Og nej, der er ikke noget galt med min internetforbindelse. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår simpelthen ikke den nye generation her. Jeg forstår simpelthen ikke, at det burde være nødvendigt, og at spil skal opdatere så meget, og ikke ligesom bare kan virke. Altså, få det nu fikset for fanden, som de siger ved hjem og fix. Lad nu være med at sende sådan noget ud, hvor det hele tiden skal opdateres og patches. Og når de her patches kommer, så virker spillet åbenbart ikke til halve tiden alligevel. Det kan simpelthen ikke passe. Men det er åbenbart sådan, det er lige nu, og måske vender jeg mig til det, jeg ved det ikke. Men i hvert fald, så var det alt for mig den her gang, og I må undskylde, hvis det her det bliver lidt for meget brokkeri for min time, men det bliver lige lovligt meget, det her, synes jeg. Men det var alt for mig den her gang, og som altid, så smider jeg jo snart en video op igen. Hej hej, og god weekend til jer.